Denne video præsenteres af Checkin.dk. Wilson, hvordan har din opstart været? Den har været fin. Ja, jeg synes, jeg er kommet godt fra start og har fået formen med efter juleferien, og vi har spillet nemlig deres kampe og kommet i god form. Og så jeg har en god følelse i kroppen til torsdag, og det er jeg sikker på, at alle de andre også har. Er du 100% klar til på torsdag? Det er jeg. Glæder mig helt vildt. Altså det, jeg tror aldrig, jeg har glædet mig så meget til at komme i gang med at spille en forårssæson. Så den har været lang, men det er på torsdag, og vi glæder os helt vildt. Du er lige ude at se på banen sammen med alle de andre. Hvad synes du om banen sådan lige nu? Den er sgu ikke ret god, synes jeg. Altså, men altså, det er baneforholdene i de her, på den her årstid, og det ved alle, at banerne er ikke ret gode her i starten, og vi må tage den, som den er, og jeg er også sikker på, at det kommer ikke til at have en stor indflydelse. Det er det samme for begge hold, og så det overrasker mig ikke, at den ikke er ret god, men den kan spille fodbold på, og det skal der nok også blive. Hvad med din mål for foråret? Skal du op og prøve at blive topscorer? Ja, det kunne da være sjovt. Altså, som angriber vil man score så mange mål som muligt, og jeg går derefter og score alle de mål, jeg kan. Jeg bliver glad, hvis jeg bliver topscorer. Jeg tror det nu ikke, men lad os se. Altså, hvis vi ligger i toppen, og vi laver en masse kasser, så håber jeg også, der kommer nogen fra mine fødder af. Det er da i hvert fald et personligt mål, det er at lave flere mål, end jeg gjorde i efteråret.